En udholdende og tålmodig stridsmand og en stædig gennemfører. Ja, det var nogle af de ord, der gik igen i nekrologerne over Victor Albeck i 1933. Og sandheden er da også, at uden den københavnske overlæges utrættelige indsats, var Aarhus næppe blevet Danmarks universitetsby nummer 2 i 1928, næsten 450 år efter København. Der var ingen tegn på, at Christian Victor Heinrich Albeck skulle blive den vigtigste grundlægger af Aarhus Universitet, da han kom til verden for præcis 150 år siden, den 9. januar. Han var københavner, født ind i en velhavende familie og uddannede sig til fødselslæge ved Københavns Universitet. Her blev han slået af en konkurrent til en stilling som professor i fødselsvidenskab og søgte og fik derefter stillingen som overlæge og leder af den nyoprettede fødselsanstalt i Aarhus. Victor Albeck levede og åndede for videnskab og forskning, og da han blev nægtet midler til et mikroskop til fødselsanstalten med den begrundelse, at den jo ikke var nogen forskningsinstitution, var det måske den berømte dråbe, forvist til Jylland, og nu til med uden mikroskop. I hvert fald begyndte Victor Albeck fra ca. 1913 sin utrættelige kamp for at fremme de videnskabelige miljøer i Aarhus. Først var han indblandet i oprettelsen af Jysk Medicinsk Selskab, der samlede jyske læger til videnskabelige foredrag og diskussioner. Senere var han primus motor i oprettelsen af talrige videnskabeligt orienterede foreninger, læsekredse og naturvidenskabelige samlinger. Alt sammen for at kunne dokumentere en omfattende videnskabelig interesse i Aarhus med henblik på det endelige mål, universitetet. Så da Victor Albeck overtog posten som formand for det såkaldte Universitetssamvirke i 1926, begyndte en intens fundraising. Aarhus-spejderne samlede ind og afleverede midlerne til Albeck på Domkirkepladsen i Aarhus. Og Albeck selv var i spidsen for adskillige Aarhus-delegationer, der fremførte universitetssagen for myndighederne i København. To år senere lykkedes det at få den danske stats tilslutning til en meget beskeden universitetsstart. Kommunen betalte lønnen til de få lærere, undervisningen foregik i lejede lokaler, og der blev kun undervist i filosofi, dansk, tysk, engelsk og fransk. Victor Albeck var selvskreven formand for den selvejende institution, som fik navnet Universitetsundervisningen i Jylland. Universitetsprojektet var nu sat på skinner takket være Victor Albecks mangeårige indsats som den samlende figur for bestræbelserne. I august 1932 fik han fortjenstmedaljen af guld af Christian den 10. i forbindelse med nedlæggelsen af grundstenen til universitetets første bygning. Men her var kræfterne ved at rinde ud for stridsmanden Albeck, og han døde syg og træt i januar 1933. Albecks jordiske rester blev stedt til hvile i en grav nordvest for fødselsanstalten, som i 2000 fik navnet Victor Albeck-bygningen. I bygningen hænger dette portræt af Victor Albeck. Og selvfølgelig er der også opkaldt en vej efter ham i Universitetsparken. I 2018 skrev Ugeskrift for Læger: ikke noget at sige til, at Albeck dyrkes som noget nær en superhelt på Aarhus Universitet. Måske Aarhus Universitet i virkeligheden skulle sende en posthum tak til det ansættelsesudvalg, der i 1910 ikke fandt Victor Albeck egnet som professor på Københavns Universitet.